Hej alle sammen, og velkommen til, hvad der forhåbentligvis bliver starten på tredje episode af Turen til Toppen. I kunne måske forstå på de første to episoder, hvis I har set dem, at jeg havde optaget lidt mere, end jeg troede, og så, eller hvad skal man sige, jeg havde optaget en del, og troede, det bare blev en episode, men den blev to, så nu så delte det op, det jeg havde lavet sidste gang. Så nu vil jeg jo i gang med at optage, hvad der nok bliver tredje, og måske endda også fjerde episode af rejsen, hvis jeg ser, hvordan det sådan lige kan fordele sig. Men vi går ind her og trykker fortsæt rejsen, og skal sådan set bare samle op, da vi sluttede sidste episode, hvor det var, at vi lige havde spillet en kamp for Southampton mod PSG. Og vi er sådan set bare på vej videre og se, hvad der nu skal ske. Vi er stadig på opstartstur i USA. Så spændende. Jeg kunne se flere, jeg sagde, at jeg helst ikke skulle kunne snakke ind over det, eller det bare køre, men det tænker jeg, at det kan I selv gøre, når I kommer der så langt og får lov at spille det. Altså, jeg skal nok lade mig snakke helt så meget måske, men jeg holder mig til at holde mit ansigt op i hjørnet, så I kan følge, så jeg kan se min reaktion på, hvad jeg synes, det hele er. Så det ikke bare bliver ren film og lidt smule spil. Så vi trykker fortsæt. Det håber jeg, I kan leve med. Og vi skal faktisk bare ind til den næste kamp. Den her gang er det Southampton mod Dortmund. Så jeg ikke får mere spillet til den her gang. Det er altid spændende, kan man sige. Oh, excuse me. Der er en problem, my friend. Good match, Alex. Så løber man lige i røges. Stem næste. Starstruck. Okay, vi går tilbage igen. Ej, det er fedt nok, man ved også godt, de har Royce og lidt andre med i Harry Kane og James og sådan noget er med i spillet i år. Så de nok sat det sådan op, at man en gang kommer til at møde nogle af dem, så man sådan får lov at snakke lidt med dem. Det er meget sjovt. Og jeg får lov at starte inden sammen med Gareth Walker mod Dortmund. Sjovt. Det er faktisk flere af de lidt bedre spillere. Klassi starter også inden. Og Bernard starter ind, og Gallo starter ind. De to, man trænede med. I sidste episode var det blot også spil som Hunter, og sådan jeg kører det indtil videre. Starter simpelthen første kamp mod Dortmund. Sammen med Gareth Walker. Det skal nok blive spændende at se, hvad det kan byde på. Starter som en første kamp mod Dortmund. Sammen med Gareth Walker. Det skal nok blive spændende at se, hvad det kan byde på. Man får så ikke lov at se, hvad målen er for sådan en kamp, når man bliver skiftet ind åbenbart. Det kan selvfølgelig være, hvis man pauser eller når til halvlejen, man kan se det. For som udgangspunkt... Oj, scorede de? Nej, det gjorde de ikke. Shit. Men vi kan ikke se, hvad vi skal præstere. Vi plejer at få sådan nogle mål, når man bliver skiftet ind. Fornuftig afslutning af Sahin. Ej, den går trods alt forbi. Der er faktisk ingen grund til at redde den. Så har han slåskamp herinde. Åh, den der fysiske mekanik er godt nok blevet ændret, så det er en ting. Kan vi her? Helt tilbage. Lægger den videre. Lægger den til mig igen. Ind i feltet. Dribler. Skyd dog. Nej, hvorfor vil det ikke skyde? Skyd. Tak. 1-0. Det bliver ikke... Altså, jeg forstår ikke, hvad der skete. Jeg prøvede sådan at tage et træk. Det var fair nok. Og så prøvede jeg at skyde. Det er Gallo, der scorer ham, jeg trænede sig med i sidste episode. Jeg prøvede sådan at tage et træk ind i feltet. Fair nok, det virkede. Så prøvede jeg at afslutte på venstre. Der. Den falder sådan halvvejs over. Den blokerer den. Tror det er Batra. Spiller den videre, og så en god afslutning ned i hjørnet. Ja, vinder den simpelthen med det samme. Går udenom ham. Kropsfinte. Holder fint fast. I vender om. Holder rent faktisk fast. Tag skuddet. Okay, jeg tager måske også nogle skud fra nogle lidt sjove steder af, men jeg tænker, det kunne være sjovt at score et mål. Men ej, fornuftigt driblet, vinder den selv efter kick-off. Spil den fra. Okay, til ham virkelig. Jeg kilder mig enig i. Han vinder den faktisk. Han slår et indlæg. Rammer han? Nej, sæt på. De samler den op igen. Målmanden er ude til mål. Sparker forbi. Fornuftigt spillet, Lars. Jeg får sendt et okay indlæg ind. Igen, jeg stiller ud på kanten, så I bare kan spille mig helt fri. Prøv at spille i dybden, det lykkes. Det følger simpelthen med igen. Jeg er virkelig så meget hurtigere end dem. Hård flad. På tværs, skyd den. Nej, jeg kunne have fået det sidst. Det var godt spillet af mig, skal jeg sige. Jeg ved ikke, hvem det var, der skulle samle den op, men han kunne godt nok ikke finde afslut. Vi slutter der. Det var sådan set okay. Jeg ved, at jeg ikke ender med at score, men jeg får nogle fine chancer. Alligevel ikke op til et mål, hvis alle mine medspillere kunne finde ud af at score på den. Og ja, det var okay. Det synes jeg ikke, man kan klage over. Første sponsor til 200.000. Vi får lidt op i forskellige ting. Noget med skud og aflevering og fysik. Og ja. Hurtighed 75, så heller ikke så dumt. Går et godt stykke op over halvvejs til 62. Det gør sådan forholdsvis hurtigt hernede, men det synes jeg også godt, det må. Vi prøver at trykke fortsæt, og det er bare direkte videre til kampen mod Real Madrid. Så lad os da sådan set bare gøre det. Så videre til kampen mod Real Madrid. Det kan være, at den her episode bare bliver to kampe og en lille smule snak efterfølgende i forhold til, om der sker mere, eller om det er flere kampe, eller hvad der lige skal ske. Men kampen mod Real Madrid starter ikke ind den her gang. Starter Charlie Austin og Barnes inden. Se her, starter på bænken. De kigger
Oh, det siger man ikke. Sparker kampen i gang. Mod Real Madrid, det kan ikke være helt nemt. Der bliver... ikke scoret? Nej, okay, shit, det var tæt på. Det er svært at se, hvad Real Madrid startede med. Om de overhovedet bruger nogle af deres gode spillere. Det gør de måske. Charlie Austin, ham skal nok slås med, men startplads. Slap af en takling. Er han skadet, eller hvad? Det ser ud til Austin, at han lige blev skadet mod Real Madrid. Hvilket vel nok betyder, hvis man kender det her ret, at så skal jeg ind. Ja, lige præcis. Og hvor lang tid er det så rent faktisk spillet? Bonusser, hvad skal vi klare? Imponerer træneren, opnå 7, skabe mindst 2 chancer og få mindst en uafgjort. Så ja, vi skal skabe nogle chancer og få spille en fornuftig kamp og så ikke tabe. Ikke lige ligefrem folk, der spiller så meget til hverdag, men det er selvfølgelig også deres opstart. Ødegaard, sjovt. Starter også inden de Thomas. Okay, de starter også med ren reservehold, Lucas Vazquez. Det er reservehold, og Lucas Vazquez går igennem. Fint taklet. Kan vi klappe den fremad? Ikke miste den, bare ikke miste den. Bare så vend tilbage i banen og spil den. Fornuftigt. Prøv at virkelig lade mig stå offside, men vi trækker jo ikke ind i feltet. Der, indlæg. For stolpe. Nej, skyd. Ja, han scorer. Shit, det er godt sparket. Jeg presser målmanden, det ved jeg ikke om gør den store forskel, men ned med ham. Hvem er det? Det er Heskef, som er en af de andre unge spillere i klubben, virker det til. Altså, det er et fint nok indlæg, men Keylor Navas går ud fra det at komme ud for sådan slået til den, så banker han bare helt op i. Oh, shit, det er godt sparket. Løber lidt på tværs. Hvor har vi folk henne? Det har vi simpelthen ikke fremme af. Det er super. Eller prøver at løbe i dybden. Jeg prøver at løbe i dybden. Spil den. Og igen. Spiller mig i dybden. Skyder. Hold op en redning, mand. Ej, det er fint spillet, det må man sige. Også godt skud for jeg også ros for. Der i dybden til mig. Prøv bare at finde næsten ned i hjørnet. Han får lige foden ud på. Det er Dallas reservemål, mand. Spil i dybden. Får den forbi Sergio Ramos, kommer ind i feltet. Åh, fremragende aflevering får jeg brug for. Jeg synes også, det var meget pænt. Der er vi færdige. Jeg tror faktisk, at jeg kommer op på en 7,0 vurdering. Og en sejr, så vi taber heller ikke. Heskef scorer. Ikke begge to. Jeg skulle have haft for at skabe 2 chancer. Jeg skabte kun én. Men jeg får 7,0, og jeg får en præmie, eller man skal sige, for ikke at tabe kampen også. Det var så anden kamp for i dag. Så har vi faktisk både spillet mod vi har fundet alle vores kampe 1-0. Jeg ved ikke, om det er realistisk, men det er da meget sjovt. Det er svært at score mange mål, men der bliver trods alt scoret nogen. Final preseason game. You must be disappointed to have not come away with a victory. Sí, bueno. Queremos ganar siempre. De snakker lidt med Ramos. Es una temporada larga. Somos un equipo grande. Y queda mucho todavía. Det er fedt, at de har fået det med. Had a big impact on the game? Sí, tuvo mucho, pero Ale Hunter tuvo la... At Rames roser Alex Hunter. Nå, det er en meget sjov detalje, men det er selvfølgelig fordi de har fået en mand som Rames. Det er også derfor, man spiller mod Real Madrid. Så kan man have interview med ham bagefter, og så kan han forklare lidt om, hvad han synes det var. Og så fik jeg lidt ros. Forbedrede færdigheder for en op i afleveringer, det kan jeg også godt lide. Og lidt andet forskelligt. Hvad siger den her? Den siger, det er til på 62 rated i tot. Det vil jeg da gerne have. Vi prøver bare at trykke videre. Episoden bliver nok ikke meget længere i forhold til, eller jo alligevel, for det nu kun været kampe, det fylder ikke så meget. Det er mere de der senere fortællinger, når det tager meget af tiden. Ikke er der noget galt, det er sgu okay. Tilbage på flyet. Rio Madrid, mate. I know, man. I still can't believe it. Oi. Did right out there, didn't we, mate? Nå, spillet meget godt. Kan næsten ikke tro på banen sammen, bare venskabskampe før sæsonen. De ved, hvem vi er. Ja. Oh, they definitely know who we are now. They're probably gonna want to I'm buying to PSG as well. Maybe they'll start a bidding war. Yeah, for me. You just be make white. Yeah. In dreams. Lidt venlige drillerier. Tell you what blows my mind now. One day we're playing in some puddles in Clapham next. We're strutting it against Los Blancos in front of tens of thousands of yachts. Better get used to it, bruv. We're in the big time now. And if our main man up front out till who knows when, me and you, we're going to take those Premier defences to the cleaners. You set them up, I'll put them away. Du lægger op, jeg sparker dem ind. Skal vi ikke bytte de roller? Vi er en tommer. Jeg håber, vi får chancen, så skal vi også en lille smule diplomatisk nu, når vi er på vej tilbage, og skal åbenbart til i gang med Premier League-sæsonen inden længe. Yeah,
we deserve a chance. Fodboldtræneren kan bruge os. De bliver ved. Fist bump all the way. Det er den nye. Your confidence is admirable. But your maths, not quite so much. Hvad nu, Toto? You what's alright? Hvad? By my calculations, only one of our first choice of strikers is currently injured. And two into one do not go. Fair enough. Obviously, I should be starting. Yeah, man. No. If we want to lose. Selvfølgelig godt klar, at man er konkurrenter, men alligevel presset stemning. Jamen, skal vi ikke bare prøve at gå lidt videre end nu? Nu har der ikke været så forfærdeligt meget andet. Udover kampen, altså det her. Der er noget træning, det kan vi gøre ligesom af i den her episode, tror jeg. Måske endda også mere til, i forhold til, hvor lang tid det tager. Jeg prøver at holde episoderne lidt kortere, end de var tidligere. Fordi det er meget historie, jeg vil egentlig gerne vise det, men jeg vil også gerne videre i serien, så jeg vil måske bare prøve, jeg lover ikke noget, at få flere af de her videoer ud i løbet af kortere tid. Trænervurdering. Holdcentralen viser spilleren indbyrdes niveau. Løft trænervurdering ved Alex ved at præstere i kampe og til træning. En bedre trænervurdering giver Alex en bedre chance for at sikre sig en plads i startopstillingen til næste kamp. Alex bliver vandt for en medspiller med en højere vurdering, hvis han er blandt truppens mest formstærke spillere. Så man kan se vores træner der går ud fra, og så skal vi opover den der lille streg dernede, der hedder startopstilling. Og hvis jeg forstår det rigtigt, så ser vi ud til at være ret tæt på. Vi har fri i dag, det er bare gas, vi træner hårdt. Flere jokes. Jeg er langt over udskiftet, trods alt, så det er godt på vej til. Men det er også grund til, at valgte den her klub, så i hvert fald kunne være med i alle kampene så vidt som muligt. Jeg skulle sidde helt udenfor. Og træning hedder det afslutninger og lop. Så det ligner bare noget afslutningstræning generelt. Ja, det der synes jeg egentlig er en god idé. Så lad os da bare begynde træningen. Afslutninger på nært hold, den havde vi også i første episode. I hvert fald i den første træning, da det hele det her det startede. Nu er det så bare for Southampton, man træner. Se om man kan gøre det godt. Hårdt skud, jeg tænker, hvor der er inden. Ned i hjørnet. Ej, vi kan ramme flasken. Op i hjørnet. Ja, jeg rammer den, sådan. Op i det andet hjørne. Ah, forbi den. Der var stadig 0. Flat ned. Ah, ramme den plads, der gider du. Hårdt. Ah, over. Hårdt igen. Ah, rammer overlæggeren. Finesse. Ja, sådan rammer den der. Hvor meget kan vi få? Jeg tror, vi rører på et A, og det kunne ikke gøres meget bedre. Så venter der et lob. Vi skal snyde målmanden ved at score på et lob. Jo længere den holder knappen nede, jo højere bliver skuddet. Ja. Op at have 60 i afslutninger nu. Det går den rigtige vej. Men vi får åbenbart... Jeg går ud fra, at han bare løber ud med en, så man forsøger at lobbe ham. Ja, det gør han. Ej, det er godt lob. Sådan, siden af det. Det er ikke... Så den går forbi. Pokkers. Nu er det lop hen over målmanden. Ja, sådan. Det er rent faktisk godt. Jeg ved ikke, om man bare kan vente, og så går han bare længere ud, så bliver det bare nemmere, kan man sige. Men det er måske færre point, gør jeg ud fra. Det er tæt på mål, man skal nå ham derfor. Lop. Please ned i hjørnet. Ja, der er fint lop. Det er faktisk ikke sådan så svært. Ja, den sidder også super. Ja, den kunne godt sidde bedre. Men det er alt for højt. Åh ja. Ja, det var okay. Det kan jeg godt gå med til. Hvad giver det godt gået? Vi tager den. Jeg gider ikke til at prøve dem alle sammen igen. Vi tager den bare. Hvis det går nogenlunde, så tager vi den bare en enkelt gang. En gang i omklædningsrummet. Oi, mate, you see my ball? Har du set min bold? Den er der. Hvad så bolden der? Det er han der, Bernard. Yeah, very funny. Give it back. This? Welcome to the squad. Men nu. Congratulations. Vi kom på holdet, eller hvad? Bare mig. Begge to. Kun mig. Håber kun det er mig, næsten. Fordi ham der Gareth Walker og sådan lidt. Vi kommer på holdet. Så hvad er til hvad? Til kampen? Premier League? Genialt. Hvad så? Ej, det er sgu da meget fedt. Ja, men som udgangspunkt tror jeg muligvis bare, vi lukker den her. Der har været to kampe, og så har der været lidt fortællinger om, hvordan det hele er gået. Vi tog tilbage fra den der opstartstur. Der har været en træning her, vi fik lov at træne lidt, og det ser ud til, at man slutter af med at komme på holdet. Som jeg går ud fra, mener man kommer på holdet til måske næste Premier League-kamp, eller i hvert fald
kommer med eller et eller andet. Men jeg kan stadig ikke helt finde ud af, hvor lang den her episode bliver i forhold til, hvad der foregår. Så hvis den her episode bliver længere, så er det selvfølgelig bare mere efter det her. Men ellers så lukker vi den her. Jeg vil synes, at bare sige mange tak, fordi I så med. Husk at smide et like på videoen, hvis I godt kunne lide den. Hvis I stadig godt kan lide at lave mere The Journey. Vi prøver at få meget af det ud. Det er sådan forholdsvis simpelt at vise, fordi der er meget sådan historie og sådan noget. Så er der lidt kampe, som selvfølgelig er sådan standard FIFA-videoer. Gå ind og smide et like, hvis I kan lide den. Gå ind og smide og skriv en kommentar, hvad I synes om serien, hvordan det går, og om I selv har spillet det, for jeg ved ikke, den her video, den kommer nok stadig ud, før EA Access er over. Men jeg går ind og abonnerer på kanalen, så I kan se, når jeg uploader noget nyt. Udover det, så ses vi bare i næste video.